Forskriften for lineær funktion y er lig med ax plus b. Imellem a og x er der et usynligt gangetegn. Grafer for en lineær funktion kan se ud på forskellige vis. Hvis a er positiv, vil den vokse. Og hvis a er negativ, vil den aftage. Hvis a derimod er lig med 0, vil den være parallel med x-aksen. A er hældningskoefficienten og afgør, hvor meget grafen hælder. Og b er konstanten og beskriver, hvor den skærer. Y afhænger af x. Derfor siger man, at y er en funktion af x. Vi vil gerne give et eksempel på en hverdagsagtig lignende lineær funktion, og vi skal ned og blande selv slik. Vi kan se på skiltet, at prisen for 100 gram slik koster 8,95. Come to the right man because I'm the candy man. Who can take a sunrise, sprinkle it with you, cover it with chocolate and a miracle or two. The candy man, oh, the candy man can. The candy man can. Informationer vi har fået, efter vi har været ude og købe slik, dem kan vi komme ind i en lineær funktion. Og det vi ved er indtil videre, at 100 gram slik koster 8,95 kroner. Yes. Og det stod på skiltet, så det ved vi. Okay, vi kan så finde ud af, eller vi ved så, hvad 1 gram slik koster. Og det ved vi, fordi at vi kan sige 8,95 divideret med 100, altså divideret med gram, og så får vi så 1 gram. Sådan der. Og det bliver så 0,08 og 0,0895 kroner. Yes. Det er ikke så pænt. Sådan der. Godt. Og fordi vi så ved, hvad 1 gram slik koster, kan vi så finde en sammenhæng mellem antal stykker slik og prisens stigning på slikket. Yes. Det kan vi så gøre ved at komme det ind i sådan en her. Forskriften vil så komme til at se sådan ud. Y, altså slikkets pris i alt, hvilket er det, vi gerne vil finde ud af, vil så være A, som vil være 0,0895 gange der med x, som vi ikke ved hvad er, fordi vi ved ikke endnu hvor mange stykker slik vi har. Og det vil så sige plus b. Men fordi der ikke er noget startgebyr eller grundbeløb for at købe slik, så vil vores b så bare være 0 i det her tilfælde. Vi kan se, at vores graf vil komme til at se sådan her ud, når vi plotter informationerne ind i det her program. Vi har så bare kommet vores informationer ind i et silleben, inde på den her, og har så fundet frem til, at 20 stykker slik vil koste omkring 1,79. Og så har vi regnet ud for 40, 60, 80, 100 og
til sidst herimellem 116, som var den vægt, vi havde. Og det fik vi så til, at det ville koste 10,382, hvilket passer meget fint med, at vores endelige pris blev 10,4. Ja. Man kan desværre ikke se punkterne, da vores værdi er lidt høje, men den vil i hvert fald komme til at se sådan her ud. Og den skærer også i 0, hvilket giver mening, siden vores b i det her tilfælde var 0. Og b beskriver, hvor den skærer. Så det her er altså et godt eksempel på en ganske almindelig hverdags lineær funktion. Yes. Okay, så vi har her forskriften for en lineær funktion. Den lyder, y er lig med ax plus b. Vi vil så gerne bekræfte, at beviset for at finde a i den her er a lig med y2 minus y1 divideret x2 minus x1. Godt. Vi har så en graf her. Det vi gør er så, at vi tegner en lineær funktion, som den skulle være lidt mere lige. Det går nok. Yes. Okay. Vi har så, lad os sige, 2 punkter. Vi laver lige en anden farve. Vi har et punkt her, og et punkt her. Vi ved så, at det her punkt hernede hedder x1, y1. Sådan der. Yes, der er vi et punkt. Og det her punkt heroppe hedder x2, y2. Sådan der. Super duper. Fordi vi har de her 2 serier af punkter, som hører sammen, eller hænger sammen, så ved vi, at vi også kan sige, eller det kun giver mening, at y1 er lig med a x1 plus b. Så vi har altså sat x1 ind på x's plads i den originale forskrift. Den er vi erstattet. Og vi kan gøre det samme med den anden her. y2 er lig med ax2 plus b. Sådan der. Fordi vi så har de her 2, så det vi kan gøre er, at vi kan vælge at minus dem, eller vi skal trække dem fra hinanden. Så det bliver så y2 minus y1, yes, er lig med a x2 plus b minus a x1 plus b. Og vi skal så huske at have parentes rundt om den her, da vi gerne vil trække det hele af det her fra. Okay. Det vi så skal gøre er, at vi skal hæve parentesen, tænker jeg. Og sådan som vi gør det, er, at vi kan ændre fortegnene. Så det vil sige, at ax, det var da utroligt, ax2 plus b minus ax1 minus b. Og så vi faktisk hævet parentesen, så den skal faktisk lige væk, den der. Sådan der. Og det er så, hvad vi har, der står her. Fordi vi har ændret og hævet. Yes. Okay. Det vi så skal gøre er, at vi kan se, nu skal jeg lige have en pensel. Vi kan se, at de 2 b'er går faktisk ud med hinanden. Fordi vi har en plus b her. Krydser vi lige over. Og vi har en minus b her. Så plus b minus b. Den går så ud med hinanden. De går så ud med hinanden. Så
nu står der i vores ligning y2 minus, det er utroligt, y1 er lig med ax2 minus ax1. Ja, det er det tal. Okay, så når vi har gjort det, så kan vi se, at fordi at vi har to af de samme faktorer her, at vi har a både her i den her, og a ganget op med x i den her, så kan vi faktisk gøre, så det ser ud på en lidt anden måde. Så det bliver y2 minus y1 igen er lig med, så kan vi sige a gange, usynlig gangetegn, gange med x2 minus x1. Sådan der. Super du. Okay. Og så kan vi så sige, at nu skal vi så bare have a til at stå for sig selv. Det var det, der var hele pointen med den her. Og det gør vi så ved at dividere den her med sig selv. Så det er x2 minus x1. Sætter vi lige parentes. Godt. Og den der, den går jo så ud. De går så ud med hinanden. Den forsvinder. Fordi at vi skal gøre det vi gør på højre side, også på den venstre side. Så betyder det, at vi herover på den lige med på den venstre side også skal trække det samme fra. Det var så meningen, det skulle være total det der. Minus x1. Og hermed har vi så beviset for a. Så a er lig med y2 minus y1 divideret x2 minus x1.